Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise jer, hvordan man kan lave en baglænder, eller nemt lave en baglænder. Lad os egentlig bare komme derind. Så er jeg simpelthen oppe på sådan en trampolin. Og det er en meget god øvelse, hvis man gad, at du starter med, at du gør det her. Det er nummer 1. Nummer 2 er, at man kan gøre det sådan her. Man kan næsten også starte der. Det her. Fire. Prøv at gøre det, mens man ikke holder så meget på trampolinen. Jeg tror, det var 5. Sådan her ser baglænderne ud. Det er det. Hej hej.